Velkommen til den første episode af Boom! Det er et program, hvor vi svarer på jeres spørgsmål om venskab. Jeg hedder Isa. Og jeg hedder Vika. Og nu går vi i gang med første spørgsmål, som kommer her. Hvordan bliver man hurtigt venner igen, hvis man har været uvenner? Altså, hvis man er meget gode venner, og man bliver uvenner, så er det bedst at bare snakke om tingene. Vær ærlig og sige undskyld som den første. Også selvom man føler, at det er den anden, der har gjort noget værre, end man selv har. Ja, se det fra de andres perspektiv. Ja. Vinkel. Ud af deres øjne. Ud af deres smukke blå øjne. Som er blevet mega meget color graded i sagen. Er det det? Ja. Det er de ikke engang. Jeg mener det, der var bare godt lys. Hvis nu mig og Isa rent faktisk blev uvenner, som aldrig kommer til at ske. Jeg tror... Den første til at sige undskyld, det vil nok være mig. Nej, jo, du er mere sådan kold i det. Ja, jeg tror, jeg vil sådan se det som et spil, og så tror jeg ikke, jeg vil sådan at sige undskyld for, ja, du vil være sådan, okay, hvis hun er sur på mig, så er jeg sgu da ligeglad. Eller sådan, at jeg vil bare på hende. Jeg vil ikke være sur på hende. Ja, og så vil du komme af først, og så vil du skrive sådan en besked sådan, undskyld Isa, jeg er ked af min uvenner, kan du please være venner igen? Og så vil jeg sådan, ja, yeah, Vika, jeg elsker dig, masser af hjerter. Det skal nok gå godt i sidste ende, ikke? Ja. Bare vær ærlig og spørg din veninde. Hvad skal man gøre, hvis ens bedste ven er forelsket i den samme som dig? Altså, det er jo ikke sikkert, at personen er vild med nogen af jer. Altså, det skal måske også lige blive tjekket før. Ja. Og hvis det er... Vika! Hvis det er, at det så er din ven, der ender med at blive kæreste med personen, så tror jeg... at fordi det jo er din bedste ven eller veninde, så bare være glad på deres vegne. Altså det er jo nok lidt svært i starten, men i sidste ende vil du også godt kunne se det nok på dem, der skulle være sammen. Snak med hinanden om det, så sten, saks, papir og se hvem der vinder. Eller bare først i mødet. Sten, saks, papir... Bare det tiger! Hvad vil I gøre, hvis det skete for jer? Skriv i kommentarfeltet nede. Sten, saks, papir eller snak med jeres ven om det. Eller bare behøver at blive kæreste med personen. Hvordan får man en ven, hvis man er anderledes? For det første, der er ikke noget galt med at være anderledes. Og hvis man er nogle venner... Hun har masser af venner, altså. Det kommer an på, om I er meget anderledes, fordi... Eller hvis du er meget anderledes. Altså, hvis du er en person, der altså, tager underbuksen ud på bukserne, så skal du nok ikke lige regne med at få en ven forløbig. Oh! Nogle gange føler man sig anderledes, og man er det faktisk slet ikke, altså... Jeg tror, jeg har prøvet, ikke? Jo, jeg tror ikke, du skal tænke, at du er anderledes. Og du skal i hvert fald ikke det, der holder tilbage for at prøve at få nogle venner. Du bare går hen og virkelig sådan samme mod til at være sådan der, hey, skal vi lave noget i dag eller sådan noget, så der er ret stor chance for, at folk siger ja. Hvad er det bedste ved at være venner med hinanden? Det bedste ved, at vi to er venner, det er nok, at hun er meget anderledes i forhold til mine andre venner. Vi griner sammen nogle gange. Vi kan slås nogle gange. På lange optag dage kan vi godt nogle gange have lidt sjovt. I slutningen også, ikke? Selvom det er hårdt. Næste spørgsmål. Hvad skal man gøre, hvis man godt vil være venner med en, men ikke tør at spørge personen? Ja, så skal man bare spørge personen, fordi... Ja, det er jo det, der er problemet, Isa. Dengang jeg startede til fodbold, kan jeg godt huske nogle af de lidt sådan... Dem var rigtig gode, dem kunne jeg godt sådan der. Dem ville jeg godt være venner med, ikke? Og sådan, de er mine venner nu, men dengang kunne jeg huske, det bare var vildt grænseoverskridende sådan... Du når der blev lavet hold og sådan noget, hvis jeg så kom på hold med dem, var jeg sådan, ja! Yeah! Man kan også give hinanden komplimenter. Folk kan godt lide at få komplimenter. Charmerer sig ind på folk, være rigtig sådan der. Jamen, nå, altså. Vika, er de så lækker ud i dag? Hvad så med din bedste ven? Og så er personen sådan, ja, yeah, ej, så vi bare... That's how you do it, kids. Ja, og husk at like videoen, subscribe til Ultras kanal, og så ses vi bare næste gang. Hey! Solo. Hey.